Det er fandme dårlig timing. Det er det. Jeg skulle være der om... Nej, Mads flyver ikke. Nej, han kan ikke lide at flyve. Klokken 12, ja. Ja, okay. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, hvad der sker, hvis Axel dør. Undskyld, det er en ikke-røverkopé, det her. Det var ikke lige sådan, jeg havde forestillet mig, at jeg skulle have jobbet. Der er ingen, der siger, at du behøver at tage det. Ja, jeg venter bare. Jeg venter. Fint. 2 sekunder, Torb. Manden stod til den største valgsejr i 25 år. Så kører han galt lige på målstregen. Ja, det er vildt. Hvor længe har du egentlig været her? 4,5 måneder. Du har søgt om at komme til Christiansborg? Ja, det er mig. Har du tid? Okay. Ja, tak. Hej igen.